Ja. Nå, jamen... Jamen, fint, så laver vi om siden her, at Mason han ikke er god til at spille sådan hardcore sur kunde, så kan du jo spille, ja, hvad skal jeg sige, du kan spille en 8-årig, der vil have sin vilje omkring at få en murder meal. Yes. Ej, det Jo, kan jeg kom ikke. nu, det kan du En 8-årig? Jeg skal simpelthen... Det kan jeg ikke. Jo, Prøv at- hold nu op. Kan du ikke gøre det, så kan jeg notere. Okay. Så jeg har... Skal hun spille hysterisk nu, eller hvad? Ej, nej. Jeg noterer her, hvordan det går så, okay? Så siger du, nej, og det vil jeg gerne have fået penge med for min mor og far. Så står du bare og griner af mig, jeg vil altså gerne male min med en malebog. Med hvad? Med en malebog. Med en malerbog? Ja, en malebog. Jeg ved ikke engang, hvad der er en mørdermille. i. Hvad er der en mørdermille? Jamen, der er en malebog i, så der er noget drikken, så er der pomfritter, og det kan mega godt lide, og så er der en burger. Ja, jamen er det ikke bare det, du skal have, så jo? Jo, det vil meget gerne. Kæft, du er god mod børn, det har jeg sgu ikke troet om det, Fred. Nej, det jeg ved sgu ikke. Jeg kunne også godt tænke mig, at man kan få drik i den. Du kan få sodavand, tænker jeg. Eller milkshake, måske. Mælk, slåsejs. Slåsejs, måske. Ja, hvad så? Vi har sådan 466 wraps, som ikke ser så fine ud. Er det bare... Hvordan fungerer det? Er det bare brun, tror jeg? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Det er helt... Spurgt selv. Er det i orden, mor? Okay. Ja, hvad så er vi tilbage, mand. Det Jo, man kan godt lave. Ja, det er Hvad klart. siger du? Ja, man kan godt bruge dem. Okay. Det er pisse fedt nu. Okay, hvad siger du, mand? Min mor er lige ringe. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså, jeg spurgte om, hvad burger jeg kunne få i. Og så spurgte jeg, om jeg kunne få et drik, og så fik jeg ikke noget svar. Du kan få sodavand, milkshake eller slåsejs. Jamen, hvad er min cigaretter? Jordbær. Hvad mere? Har du andet? Chokolade måske. Okay, jeg vil gerne have en chokolade. Chokolade milkshake. Ja, tak. Ja. Ja, nej, jeg vil faktisk gerne have med jordbær. Ja, så får du det. Ja, med banan. Banan. Ja. Det ved jeg faktisk ikke, om vi har mere af. Det har vi ikke. Nej, ved du hvad, jeg vil bare gerne have en blandet. En blandet? Ja, en blandet milkshake. Har du aldrig prøvet det før, de gamle med- steder? Jeg er ikke gammel overhovedet. Du ligner mig, du er lige så gammel som min far. Det tror jeg bestemt ikke. Hvad mener du, det er hvor gammel er du? Jeg er 33 år gammel. Ja, min far han er 29, din gamle steder. Hvornår får jeg min mørdermine? Hvad siger du? Hvornår får jeg min mørdermine? Når den er færdig? Okay, jamen jeg venter bare. Jeg skal altså tilbage i skole. Hvad skal du? Jeg skal Skal du i skole? Ja, tilbage. Du skal have frikvarter, mand. Kom nu i gang. Må man gerne flade i skolen som 8-årig, eller hvad? Det ved jeg ikke. Nej, Det skulle tror være jeg bedre end stoffer i frikvarteret i hvert fald. ja, det er så rigtigt nok. Ja, men også skal du, fordi jeg skal også til fodbold bagefter. Hvad skal du? Jeg skal også til fodbold bagefter, så Til fodbold? Ja, Hvem er du fan af? Ja. hvad siger du? Hvem er jeg Ja, fan af? Ja. Sgu da mig selv, mand. Jeg er den bedste i hele verden. Jeg har ikke Er du ikke fan af et eller andet fodboldhold, der. eller? Han synes, jeg er mega sej. Min kollega Mason, han er her lige også. Nej, jeg er sgu ikke kollega med dig her. Ej, hvorfor har du ikke noget tøj på, Mason? Ja, det er fordi, der var en eller anden sindssyg kvinde, der bad tage tøj i dag, da vi kom ind. Oh god, jeg har fået at vide af min far i kælling, og de er altid skængerne skøre, mand. Ja. Ja, det er det ikke. Det er det sgu også, du. Ja, hvor er min mad og min han? Jamen, den er ved at blive lavet ude bagved. Ja, jeg troede, det var fast food. Det er det også. Men Hvorfor de er er det lidt... så, du bare står der og jamen, behandler Det er mig? ikke- Jeg går lige ud og henter det så. Det er ikke mig, der skal lave den. Det er min kollega, der laver det.
Okay, jamen, skal du ikke have betalt? Altså, det er meget hårdt. Kom nu ind i kampen, altså. Når maden er færdig, så aftaler jeg betalingen der bagefter. Okay, jamen, så venter jeg bare. Jeg putter den Er lige i maden- tasken på dig Er her. maden færdig, Mason? Ja. Yes. Jamen, nu skal du høre, Liv. Jeg havde sgu da ikke liv, mand. Du ved ikke mit navn. Nej, det ved jeg selvfølgelig ikke. Nej. Nu skal du høre her, unge dame. Hvad snakker du om? Jeg er en dreng. Står det kraftigt. Okay, nu skal Jeg du hedder høre. Kai, og så er jeg fuck. Jeg vil snakke om Hvad hedder du? Kai. Okay, nu skal du høre, Kai. Din mad er færdig nu. Jeg har Det puttet den i tasken på hende. bliver 1214 kroner. Så meget penge har jeg altså ikke. Jeg har kun 10 kroner. 10 kroner? Ja, Ja, det kan du sige ikke få mad for, du. hvad gør jeg så? Ja. Jeg tænker, så må du jo gå hjem til din far og få nogle flere penge. Ses. Har du puttet maden i tasken på hende? Ja, ja. Det er